Altså, jeg er vildt spændt. Altså er der drukprogrammer med de unge, alle de der unge i O-ring. Jamen altså, det er håndbold. Ja, det er det. Cool. Okay. Og så Alphabeat laver nogle nye hits selv i 2010. Jamen altså, Alphabeat, det er håndbold. Og Sydney Liebe, hvad siger du til det med, og der er de nye ekskærester i tv-programmer i TV3? Jamen altså, sådan noget med ekskærester, det er håndbold. Og hvad med og de nye vejrudsigter uden hvad her overhovedet? Jesper Theilgaard. Jamen altså vejrudsigt. Jamen altså det er håndbold. Jamen det er håndbold. Og hvad med Chris? Chris Palmgren. Ja, du behøver ikke engang citere det. Altså Chris Palmgren, der er i Palm Teater. Jamen det er altså håndbold. Jamen altså det hele, det er håndbold.